er du fri for alt det der pjat. Sonja, for pokker! Nyt hår og køkkengardinerne! Jeg tror, der er bestillingstid på flere uger. Lars Erik ringede og lod på ordfaldet. Du kender Lars Erik, ikke? Gustav, for fanden! Render du også sådan rundt ned i banken? Jeg så ikke, jeg skulle det bedre forstå, det går så godt, hva'? Ej, for pokker. Kom så nu. Sonja, Else begyndte at køre Volvo. På en ny bil, ja. Jo, hun har jo været nede i Nexus bilhus. De har simpelthen fået sådan godt ud, hvad det lyder jo. Ej, hvor funken bliver drengene af? Det er simpelthen så typisk. 20.000, 30.000, 100, 200, er det fint? Hej. Hej Lars. Hej Tage. Hvad? Francisco. Se nu der!